En ægte hippie holder kæft. En ægte hippie får al sin viden fra Gaia og hopper ind og bliver ikke narret af GA. GA, det er produkter som for eksempel Gajol og Gaio, som sådan, når børnene, der er 3-4 år, bliver sendt alene ud i skoven for at møde hippien, som Gaio og Gajol har fået lavet om til at være en børnelokker, så kan de ligesom, så får de fortalt om Gaia, og så kan de sådan huske nogle ting om Gaia. Og det er så det Gajol og Gaio for eksempel kører deres marketing på, at når børnene så bliver ældre, de har glemt det om Gaia, men det bare ligger i deres baghoved, så vinder Gajol og Gaio en masse sådan pointer ind, fordi at børnene kan huske det der GA-ord. Og derfor er de værste fjender Gaio og Gajol.